Her er DNA'en. Det åbner sig som en lynlås i 2 dele. Herefter kommer der bRNA derind, aflæser og laver en nøjagtig kopi. Efter kopien er færdig, bevæger det sig uden for cellekernen. Uden for cellekernen venter der et ribosom. Ribosomet tager det med sig og finder ud af, hvilke aminosyrer der skal hentes. Derefter henter tRNA aminosyrerne i den rigtige rækkefølge. Når der er nok aminosyrer, samler ribosomet dem sammen, og så har man det færdige protein.